Nummer 10. Nummer 10. 55. 55. 27. 27. 71. 71. 66. 66. 85. 85. 36. 36. 53. 53. Og det er en række, ja. 81. 81. 50. 50. 18. Nummer 18. Nummer 18. Ja. Nummer 16. 16. Nummer 7. Nummer 7. 72. 61. Ja, 61. Er du klar? Ja. 3, Ja. 16, 16. 27, 27. 61 61. og 75. Og 75. Og 7, nummer 7, ja. 20, 20. 36, 36. 49, 49. 61. 61, ja. Og vi trækker løg. Nummer 18. 18 og 71. Ja. Hvad er det så til sidegevinst? Hvad skal der sidde til venstre? Stjernerne. Det er jo snart jul, ikke? Jeg får ikke bruge til næste år. Okay, jeg bare, hvis jeg skal have sådan noget. Nej, jeg er ikke sådan. Jo, Det er mig, der vil have den, jo. Og det er dig, det er mig, der vil have den. det er det. Tak. På det der. Og så tror jeg, det er lidt. Det er jo jul, ikke? Ja, det er da fint.